Hej, jeg hedder Chris, og velkommen til Alt i Hobby TV. Nu skal vi lave noget lidt uhyggeligt Halloween-pynt. Det er nogle spindelvæv, som de har. Det er fix, så kan man lige dække op på en tallerken med dem, eller pynte op. Jeg vælger at vise den her i 3D-liner. Det er det, jeg har lavet den her i. Så bliver de sådan lidt gummiagtige og fleksible. Man kan også lave dem i vinduesmaling. Det har jeg gjort her. Så kan man jo sætte den op på vinduet. Eller man kan vælge at lave det i glitterglue. Så bliver de sådan lidt mere hårde i det. Og så sidder de rigtig godt fast i for eksempel pladevat, som man kan lave noget fin effekt med også. Det er rigtig nemt, og det er meget hurtigt. Jeg tager simpelthen bare min 3D-liner og kører skråt ned oven på en fotolomme. Eller hvad det hedder. En plastiklomme. Og den anden vej, så har jeg et kryds. Så kører jeg midt over. Og ned. Sådan. Så skal jeg til at lave væv den midt i. For ligesom at skabe lidt effekt i den, så kan jeg vælge at give den noget velurpulver eller noget glitter eller noget. Den her, der er ikke gjort noget ved. Hvorimod den her, den har fået noget glitter i sort. Jeg tror, jeg giver den velurpulver. Nogle steder i hvert fald. Så giver den sådan, får en lidt sådan støvet effekt. Og nogle steder vil jeg give den meget, og nogle steder vil jeg ikke give den noget. Så er det rigtig Halloween-agtigt med det her sorte og orange. Og når den er tør, så er den altså bare lige at pille af, ligesom den her. Og så vil jeg gerne sige tak, fordi I brugte tid på Alt i Hobby TV, og jeg glæder mig til at se jer igen. Og indtil da, så kan I finde flere gode idéer og se, hvor I kan købe vores produkter på hjemmesiden, der hedder altihobby.dk. Tak for nu.